Hvad så med det her? Så jeg tog hjem til Lars von Trier for at tale med ham om begge dele, om alkoholisme, om jøderi, om ritualer og religioner, og om at høre til et sted. Hvordan har du det egentlig sådan en morgen her? Jamen, jeg har det godt. Jeg er lige kommet op. Og ja, mine morgenritualer er ikke rigtigt. De er blevet lidt slået i stykker, fordi jeg sov for længe. Ja. Men jamen, så har det meget, og nu er det godt. Det er godt, du er kommet. Ja. Har det en beroligende effekt? Jeg har glædet mig meget til det her. Og, okay. Jeg har faktisk glædet mig her, og jeg har også været lidt sikker på, hvor vi skulle starte og sådan noget. Mm. Men jeg tænker bare på, jeg er oprigtig nysgerrig på, hvad du går og tænker for tiden. Fordi du har jo fortalt i avisen forleden dag, at du er et nyt sted i dit liv, og, og du prøver at holde op med at drikke. Mm. Og det der med at drikke, det og hver form for misbrug, er simpelthen så fremmed for mig, fordi jeg er så pisse kontrolleret selv. Ja. Og har et overjeg på størrelse med en atompadde halsky, simpelthen. Så det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om, hvis du vil fortælle lidt om det. Ja, det vil jeg da gerne. Hvad er det, der er sket? Jamen, for helvede. Ja, der er forskellige billeder af det, men sådan som jeg ser det, så synes min kone, nu er det nok med det der voldsomme, intense drikkeri. Og det er fuldstændig rigtigt, det var det. Så derfor så var min reaktion selvfølgelig at tage det mest ultimative behandlingssted. Ja. Og nu her er jeg så kommet i, nu har jeg frygteligt drikketrang i øjeblikket. Ja. Så det sker altså ikke, der er ikke noget, der er let. Og så prøver jeg at committe mig yderligere ved ligesom at sige det til politikken og alt muligt. Sådan at alle ligesom kommer hen. Ja. Nu efter jeg er faldet igennem, så kommer alle hen og spørger til mig, hvordan går det? Det er jo flot, du kunne være så længe i et år. Ja, det er klart. Nå ja, selvfølgelig. Ja. Får du brugs for det. Ja, og så skal man stå der. Men hvordan, drikketrang siger du, hvordan føles det? Drikketrang? Jamen det føles jo sådan, som når du tørster efter noget vand. Ja. Prøv at fortælle, hvordan var det så? Så beslutter du for at holde op? Eller? Den beslutning vil folk så sætte spørgsmålstegn ned. Hvorfor det? Jamen, det er fordi, det er en meget væsentlig del af det der 12-trinsarbejde. Det er ligesom at acceptere, at man er alkoholiker, og at man ikke kan klare sit eget liv. Ja. Og et eller andet mærkeligt sted, så vil jeg jo stadigvæk mene, at jo, jeg kunne godt klare mit eget liv. Ikke? Og men familien kunne måske ikke klare mit eget liv. Jeg synes jo godt, jeg bliver morsommere, når jeg bliver fuld. Har du drukket omkring alle de der film, altså de sidste mange film, altså de sættes på sættene og færdige med optagelsen? Nej, altså typisk så vil jeg drikke i skriveperioden har jeg drukket og taget andre ligesom narkotiske midler. Det siger du. Det er også det, du sagde forleden dag, da du var interview på politiet. Ja, det sagde jeg allerede i politiet, men det er nok, fordi det er rigtigt. Er det hemmeligt, hvad det er for nogen? Hvad det er? Ja. Er det, fordi du ikke vil opmuntre folk til at gøre det samme? Ja, men som jeg sagde der i avisen, så vil jeg ikke anbefale det til nogen, men jeg har haft sindssygt meget glæde af det. Jamen, det kan du bare sige. Ja, men det siger jeg også. Min bund kom, da jeg var i Norge og fiskede i en lakseelv, som jeg har drømt om hele mit liv. Og der lå jeg bare og drak vodka og tude i en uge, og kom aldrig ud til den der skide elv og fiskede. Hvorfor gjorde du det? Jamen, det var sådan lidt depressivt angstagtigt. Altså, de fleste alkoholikere drikker jo på angst, ikke? Som selvmedicinering er ligesom det mest normale overhovedet, ikke? Så sidder I deroppe ved en elv i Norge? Ja, men jeg ligger så inde på det, var det der hus, vi havde lejet. Ja, det var sådan, at jeg telt var altså endnu mere ydmygende. Ja, ja. Men, og hvad så? Så om morgenen, så står man jo tidligt op, når man skal ud og fiske. Så
Så går de andre afsted? Så går de andre afsted, så lidt, sover jeg endnu mere og endnu dybere. Ja. Og så havde du vodka med? Ja, ja. Og noget blev købt og så videre, og så videre. Så ja, men for helvede. Det er jo dyr, der køber vodka i Norge. Men når man ligesom står for og banker på Sankt Peters dør, så... Men hvad er det, der sker sådan en uge? Prøv at forklare en, som kun har prøvet en luksusklasse depression. Hvad fanden er der foregår sådan en uge? Hvad, du vågner, og hvad er det så for en følelse, du har? Så er jeg en angst, ikke? Hvad betyder det? Ja. Nej, men jeg har jo altid noget sygdomsangst, så derfor er jeg sikker på, at jeg er døende. Kan du huske, hvad det var? Hvordan kom det til udtryk de dage der? Ja, prøv at høre. Jeg vil gerne fortælle dig om detaljerne. Jeg synes også, de er relevante, men jeg har ikke rigtig lyst til, ligesom, fordi... Det er bare alt det der OCD-værk. Ja. Det er der ingen, der har lyst til at høre om. Jo, der er mange, der sikkert har lyst til at høre om, men det er bare ubehageligt. Altså, du ved, hvis man ligesom føler en knop på den ene arm, så skal den også være på den anden arm, og hvis den ikke er, så bliver du ved med at føle, indtil du har sådan et stort sår, ikke? Ja. Det er jo sådan helt, det er jo manisk, altså. Ja. Det er så dumt, men det som det antyder er jo, at det er, at der er en stor grad af sådan noget selvhad i hele problematikken, ikke? Hvordan selvhad? Jamen, det er, at mine angster, de er nærmest, de er produceret til at være selvdestruktiv, ikke? Og det er virkelig, hver gang jeg så ligesom har fundet en eller anden niche, som jeg synes, her kan jeg slappe af, og her er det godt, så er der i forbindelse med den niche, opstår der en ny angst, ikke? Hvad kan det være for en niche, for eksempel? Jamen, det kan jo bare være en niche, at det er et andet sted på kroppen, jeg ligesom... Ikke, ja. Hvornår begyndte du at behandle dig selv, tænker du? Nå, med alkohol, selvmedicin. Eller hvad det nu har været? Jamen, ja, det gjorde jeg ret sent, heldigvis. Hvad gjorde du så før det? Jamen, før det tog jeg bare nogle benzoer, ikke? Ja. Ja, det er et besværligt liv for hele. Så du begyndte, at du bliver helt træt af at snakke om det? Fuldstændig. Ja, ja. Men nu skal vi snakke noget jøderi. Det skal vi lige om lidt. Jeg skal bare lige høre. Det skal du. Ja, vi skal du skal bestemme det hele. Jeg skal bare lige høre, hvad så. Hvornår, det er bare. Må jeg gerne høre lidt om de der møder der? Jeg må ikke snakke om møderne. Nej. Men hvorfor valgte du AA så? Hvorfor var det rigtige sted? Du siger, det var det der med, det var det mest forpligtende eller mest effektive. Det er det eneste, der virker. Er det rigtigt? Ja, de andre steder virker bare ikke. Det ved du, fordi. Det ved jeg af min erfaring til de der møder der. Ja. Fordi folk fortæller, at de har været til alle mulige ting. De fortæller alle sammen, at de har været til forskellige behandlinger. Ja. Har du ikke det? Har du ikke været til andre slags behandlinger? Nej. Mod alkohol? Nej. Altså, er det, som man forestiller sig, man kommer ind, og så sidder man i rundkreds, og så starter man med, og så skal man erkende på en eller anden måde, at man er alkoholiker? Eller? En lille søde skat. Jeg får så sindssygt meget ballade for. Er det rigtigt? Ja. Og det er også åndssvagt. Det synes jeg også er åndssvagt. Men på den anden side set, så må man jo... Altså, de folk, som sidder der, er jo ligesom, de sidder der jo for at redde mig, fra ligesom at dø af det her. Og så hver gang man ligesom har sagt et eller andet sjovt, eller synes et eller andet er dumt, og sådan noget, så kommer man til en, som har mistet tre venner, som er døde. Ikke? Så det får alligevel et andet alvor i sådan en gruppe, og gruppen fungerer, så derfor... og jeg har sgu meget respekt for gruppen, det har jeg virkelig, men hvad fanden vil jeg sige med det? At du respekterer også, at du ikke kan snakke så meget om det? Ja, lige præcis. Ikke? At jeg bliver nødt til at respektere gruppen så meget, at jeg ikke overtræder deres holdninger hele tiden, fordi så bliver jeg bare endnu en gang en mand i et fællesskab, som ikke ønsker ham. Altså, det er lidt ligesom jøderiet, ikke? Jo. Hvor man ikke rigtig hører hjemme, eller slet ikke hører hjemme. At det der, vi behøver ikke snakke om, hvordan det foregår, men en af de ting, som jo er slående, det er det der med, at det er hver dag, simpelthen. Ja. Har du så været der hver dag? Ja. Det er et standard. 90 dage, ja.
Og det, det er, jamen, det er jo ingenting, og det, er jo, det er jo fint. Det har jeg det fint med. Jeg har forbløffende fint med at smelte det sammen med den der gruppe. Det må jeg sige. Det er forbløffende godt. Hvordan, hvilken betydning får de andre så for en? Altså, er det, føler man sig sådan blandt ligesindede? Eller? Jamen, fidusen er jo, at det er ligesom summen af alle de andre, som giver en tryghed. Ikke? Ja. Fordi det er klart, jeg kan ikke finde nogen. Jo, så har jeg en sponsor, som jeg selvfølgelig har været med til at vælge. Hvad betyder det, man har? En sponsor, det er så ligesom sådan en mentor, ja, som så tager en gennem de der trin, som jo i øvrigt er offentlige, ikke? Jo, jo. Og så har jeg så fået, han har så fundet en tekst til mig, som er ateistisk, ja, hvilket jeg ikke troede fandtes, men det fandtes altså i AI-regi. Så det glæder jeg mig meget til. Jamen, det er bare ret vigtigt for mig, fordi at du ved, det der med fake til you make it, det er virkelig svært for mig. Nej. Du tror simpelthen ikke på Gud? Nej. Det er jo fordi, når man ser, at det er de der 12 trin der, og når man ser, at det er dem, der er jo, Gud er jo alle vejen. Hele tiden, ja. Man henviser til ham og noget større. Ja, ja, ja. Men dumt. Jeg kan heller ikke holde det ud. Men det findes så en alternativ version, som er... Virker det så, disse... Altså, jamen, ved du, jeg tror i virkeligheden... Det, som jeg tror virker, det er ligesom gruppeterapien. Ja. Det virker sindssygt godt. Ja. Skal vi tale om noget jøderi, eller...? Det skal vi da bestemme. Ja. Det eneste, en af de få ting, jeg har forberedt, det er jo... Og det skyldes jo, at du rent faktisk har fortalt mig, at I drikker grønt sodavand. Ja, nu skal jeg lige tjekke, om der er alkohol i, og så går det jo slet ikke. Det er nemlig sådan en med, hvad åbner man sådan en med? Nu bliver jeg bange det gør du med fingrene. Prøv at høre, er der noget, jeg kan, så er det lige den her. Nå for fanden. Den har jeg lært. Ja, den har du lært. Ja, den har jeg lært. Skål. Skål. Og det er sådan, er det plastikflæt? Mm. Jeg har faktisk meget godt i grønt sodavand. Det smager udmærket, men altså... Er man venner med hinanden? Opfatter du dem som dine venner? Jamen, det er jo meget mærkeligt, at det er jo mere end venner. Ikke? I den her tid har jeg jo næsten set dem mere, end jeg har set mine børn. Ikke? Nu skal vi tale om jøderiet. Vi skal tale om jøderiet. Lille Martin, nu skal vi have noget at vide. Altså, jamen, at den position, som jeg ligesom har tilkæmpet mig nu i film, det er lidt den samme position, som jeg ville have haft, hvis jeg var jøde. Det forstår du slet ikke. Hvad er det for en position? Er det der, jamen, det er en, der står ligesom udenfor. Ikke? Det er jo det, som jøderne altid har kunnet i alle de lande, hvor de er kommet. De har formået at stå udenfor. Og derfor formået, det har jeg sgu ikke noget med, vi har selv haft lyst til. Altså, I kan flytte over i den der ghetto der, og så kan I ellers gå rundt og lækre jer til over og stå udenfor. Altså, det er jo ikke noget... Jamen, det er der grunden til deres succes, hvis man har lov til at udtrykke det sådan, det er da, at de formår at tage deres kultur og alle de der ting med. Ja, men det er da kun fordi, de ikke har fået lov til at lade være. Den eneste grund til, at, eller den vigtigste grund til, at jøder har været i stand til det, det er jo, at de er blevet placeret i ghettoer og smidt ud af de lande, de nu endelig har forsøgt at rodfeste sig i. Prøv at høre, det er jo hønnen og ægget, vi snakker om. Ej, det er, Lars, det er simpelthen... Fordi i det øjeblik, jøderne har haft mulighed for at smide alle deres skide traditioner og skikke og ørekrøller og alt muligt. Altså gå ud af ghettoen simpelthen, så har de jo gjort det. Kastede sig over universitetsuddannelser og advokatjobs og læger og hvad fanden landmænd. I det øjeblik, de fik lov til at eje jord og dyrke jord, så gjorde de jo det. Det kan godt være, at du har ret, det har du sikkert, men det har ikke været min opfattelse. Jeg har ligesom, jeg har jo spillet The Smog i tre af mine film. Og jeg ligesom har været den udstødte jøde, ikke? Og det, som var skønt ved at være jøde og udstødt, er jo, at man på sine skuldre ligesom føler presset, ikke? Fra omverdenen. Så på den måde er det fuldstændig rigtigt, men jeg har bare set det som mere selvvalgt også. Men det er jo, på den måde er det jo rigtigt, at det er noget parallelt. Altså det andet kommer jo af det første, altså at man så har udviklet... Fordi man har siddet inde i de her ghettoer der og kigget over på de polske bunderøve, ikke? Og så har man udviklet en eller anden form for selvbillede og en historie omkring dem, som har været... Men prøv at det selvbillede er meget, meget, meget kraftigt, ikke? Hvis du kigger rundt. Det er da vildt kraftigt. Ja. Og det har da ofte noget at gøre med, at man er klogere end dem, der er idioterne ude på den anden side af hegnet, ikke? Jo, men og også, at man føler sig klogere. Ja.
Ja, og man er mere eksotisk og larmende, og har store, var larmende, spændende familier og sådan noget. Ikke? Ja, ja, og spændende traditioner ja. Og alt muligt. Ja. Men det forklarer stadig, jo, det forklarer til dels, at du er så vild med Israel, ikke? Og det ved jeg ikke, om det gør. Jeg synes, at det er... Jeg prøver at slå op på... Jeg har sådan en stamtræ derhjemme, ja, okay. Der er flere meter langt, ikke? Og alle jødiske familier i Danmark, de er jo for fanden giftet ind i hinanden, jamen, ikke? Men så vidt jeg kan se, så er vi kun meget, meget, meget langt ude i familien med hinanden. Nå, okay, det var da en lettelse, vil jeg sige. Så på en eller anden måde, hvis nu, at Trier havde været din rigtige far, så havde du enten været min grand-onkel eller grandfætter. Det føler jeg også med. Så kan du mærke en slags slægtskab. Ja. Hvad var det for en slags... jødisk familie, Trier-familie. Prøv at beskrive det. Jamen, jeg kan bare huske en ekstrem grad af hygge og jødevittighed og traditionerne og ligesom måden at snakke på. Og alt det der var meget tydeligt anderledes end i andre dele af min familie. Var det din fars hvad, søskende eller fætter og kusiner? Ja, sådan noget. Der var bare en stemning omkring det der, som jeg holdt virkelig, virkelig meget af som barn. Hvad var det for en stemning? Jamen, det er så svært at beskrive, ikke? Men også på samme måde, som du nu, når du er i din gruppe i behandlingen, så har du en gruppe fornemmelse. Der havde jeg en gruppe fornemmelse, og derfor var det så svært, da jeg så fandt ud af, at min far ikke var min far, fordi så skulle jeg sige helt farvel, så var jeg netop Lars Hedegaards, ikke? Fordi at jeg havde ikke noget hjemsted i en gruppe, som... Jeg kan godt lide jøder, det er jo det, der er så pissehammerende åndssvagt. Det er ikke noget specielt. Det var godt udstavn. Det er jeg glad for. Ja. Der er ikke nogen speciel grund til det. Altså, hvis du skal prøve at tage til Israel, der er man mange idioter. Ja, men det er jo det, der er fordelen ved ikke at rejse. Det er, at man kan være venner med hele verden. Gud, kunne det være sjovt at komme dernede med dig? Ja. Det kan være, at det bliver en bivirkning af, at du har holdt op med at drikke. Ja, så bliver jeg super pro-Israel. Ja, super pro-Israel. Prøv at høre. Det, som er interessant, når du omtaler Israel, det er... Du mister din troværdighed, jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor siger du det? Jamen det, sådan har jeg det. Fordi du fremfører nogle synspunkter, som bliver fremført af nogle folk, jeg bestemt ikke har. Hvilke synspunkter? Jamen med hensyn til det der med, at det er synd for jøderne. Jeg siger, prøv, det eneste synspunkt, som jeg fremfører, ikke? Og det synes jeg alle burde fremføre, om de er jøder eller... wannabe-jøder som dig, eller ikke-jøder, eller antisemitter, eller hvad det kan være. Ikke? Jo. Det vil være det, at selvfølgelig skal Israel være der, og så må man ligesom tage udgangspunkt i det, og så må man snakke om, hvordan det skal føres ud i livet. Bestemt. Skal man opgive besættelsen? Ja. Skal man holde op med at være racister? Ja. Alle de ting, som man snakker. Det der med, at man forsøger, normaliserer diskussionen. Ja. Ja. Ja, jeg synes ikke, Israel skal opløses. Men jeg har det sådan, at Hvor er det så, du synes, at min troværdighed ryger? Jamen, det er kun ikke det. Det er fordi, du, det er så vigtigt for dig. Så kommer du ind i sådan noget, fordi normalt har du nogle synspunkter. Måske er det, fordi du ikke deler mine synspunkter, og så synes jeg, det bliver utroværdigt. Men det er som om, at du at det er så alligevel voldsomt følelsesmæssigt for dig. Og normalt plejer du ligesom at være højt hævet over følelser eller noget som helst. Så her så dumper du ned ligesom altså, i at være... Jeg ved ikke, så jeg klarer at være højt hævet over følelser. Det er også sødt sagt. Ja. Alle de der bosættelser og sådan noget, gør det jo ikke nemmere. Jamen det gør det. Det er også forfærdeligt. Ja. Og det er da også rædsomt, jeg hader det. Jeg føler mig da ikke en skid beslægtet med bosætter, bare fordi de er jøder. Altså de er dumme, de er ubegavede. Hvad nu, hvis du blev tilbudt et medlemskab? Det ville kraftedme være sjovt, så vil jeg sige ja, lige på stedet. Vil du? Ja. Jeg vil det eneste sted, hvor jeg vil kaste min ånd i grams, det vil ligesom være ved den lejlighed. Okay. Min ånd i grams? Ja, hvordan skal jeg sige det? Bare ligesom, at, at det vil kraftedme være fedt. Ja. Det vil være, når jeg nu tænker over det, vil det være trygt, det vil være... Jeg vil sindssygt gerne, ligesom alle de
kulturjøder, som ligesom lever udenom kernen af de religiøse jøder, de vil jo også gerne ind. Ja. De vil alle sammen gerne ind, uanset hvad de siger, så vil de gerne ind. Ind hvor ind? Ind i kernen, ja. Ikke? Og det kan de bare ikke komme, fordi nej, mange af dem ligesom også genetisk er så udvasket, ikke? Ja. Jeg har lige forberedt en lille ting, som vi skal lave, fordi du så godt kan lide ritualer, og fordi du så gerne vil være med i klubben. Ja, en omskæring simpelthen. En slags omskæring. Ja. Ja, nu skal vi se her. Det er faktisk flere ting. Først tager vi den her. Så kan du sidde og kigge lidt på den. Du har snydt lidt. Jeg har snydt lidt. I forvejen har jeg forberedt den her ting. Det kan du så sidde og kigge på. Det er dig, der skal gøre det. Åh, de har ryster af helvede til. Ja. Det skider du på? Det skider jeg på. Det kan jeg sige, det har andre gjort før dig. Okay. Når de skulle tænde en Hanukkah-stage. Det her. Og så har vi... Ej, hvor er de fine. Så har vi lidt af hvert her at vælge. Den der er sindssygt flot, hva'? Synes du det? Ved du, hvad det her er nu? Det er en lysestage. Ja, hvilken slags lysestage er det her? Ja, når vi nu snakker om Hanukkah, så er det sikkert, har det sikkert noget med det at gøre. Ja, det er en Hanukkah-stage. Okay. Og det er, nej, der er 8 lys. Hanukkah var 8 dage. Hvordan kan du sige, der er 8 lys, når der er det 9. lys, det er det, man bruger til at tænde noget lige om lidt. No. Det er tjeneren. Så der er 8 dage, og vi er her i aften på den 8. dag, så vi skal tænde 8 lys. Og ved du, hvorfor man holder Hanukkah? Nej. Men du må have været til noget. Ja, jeg har været til flere. Men det er jo ikke så informativt. Nej, det er klart, men det er også det, der er hele pointen med jødedom. Man gør ting uden at spørge til, hvorfor man gør det. Ja. Hvis man først begynder at spørge om, hvorfor man gør ting, så falder det hele fuldstændig til jorden, hvis man ikke tror på Gud. Ikke? Og det er det smarte. Så den historie, man får om Hanukkah, det er, at det er den fest, der er mere end nogen andre jødiske fester, viser det, som de alle sammen handler om, nemlig der var nogen, der forsøgte at udrydde os. Vi vandt, fordi Gud hjalp os, og så spiser vi. Det er det, jeg lyder, skal have. Så nu skal vi have sådan et. Det her, det er så et bedesjæl, som måske har din far haft sådan et. Her skal du vælge mellem, vi har 4 forskellige kalotter. Jeg synes, det er pænt. Det er jo bosætterkalotten. Nå, undskyld. Det her, det er 70'er-kalotten fra min barndom. Det er rigtigt, der er sådan noget mode. Ja. Det der vinder sådan pæveagtigt. Det her, det er sådan en sydafrikansk tolerancekalot. Det er måske mere dig. Det her, det er sådan en lånekalot fra synagogen. Nå, jeg vil helst have lånet. Vil du det? Ja. Okay. Så tager jeg bosætterkalotten. Tror du ikke, det vil være... Jo. Det her, det er jo så et bedesjæl. Ja. Og der er en masse symboler i det med nogen. Og det, der, man skal sige en masse lovsigelser. Det, okay. Det er spændt for at få lov til at springe over i dag. Jeg ved, at hver af de her chauser, det betyder noget, ikke? Det betyder, at det hele, hvis man samler det hele sammen, så er der lige så mange chauser, som der er love i det gamle testamente. Okay. Jeg tror nok, det er det. Nu tager jeg lige den her på, og den skal man så også, at man har sådan en bevægelse, hvor man sådan kan... Nej, det er ligesom Batman og Robin, kan jeg huske. Normalt, ja. Hvem vil du helst være? Jamen, jeg var så Robin, ikke? Du ser jo helt fantastisk ud, Lina. Tak. Ja, vi er tæt på nu. Ja. Nu tænder du den første, det kan du tænder lige den der tjener der, okay. Og ikke andre. Nej. Åh, men det virker den overhovedet? Nej, ikke nu. Nu gør den. Så. Druk det. En gang til. Nej, ikke der. Så er det ikke godt kommet tilbage? Nej, det er mirakuløst. Ja, mirakuløst kom den tilbage. Okay. Ja. Så skal man sige en bøn. Okay. Og det smarte er jo ved om, at man bare kan sige alle de her bønner, man forstår ikke, Google, hvad det er, man siger. Ikke? Så hvis jeg synger, så gentager det for mig. Også med sang. Ja. Hold da kæft. Okay. Ja. Er du klar? Men synger det her. Baruch atah Adonai. Baruch Atah Adonai. Shel Hanukkah.
præcis. Fantastisk. Og så er der et andet, som vi tager lidt hurtigere. Ja. Baruch atah Adonai. Baruch atah Adonai. Eloheinu melech haolam. Eloheinu melech haolam. Det er vor Gud, verdens konge. Hvad var der endnu mere her? Sherasanisim le avoteinu. Le avoteinu. Bayamim. Bayamim. Hahem. Hahem. Basman. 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 Det skal bare udtales med lidt orientalsk. Basman. Hase. Hase. Ja. Hase. Amen. Nå, amen er med. Ja. Amen. Det siger vi sammen. Ja. Amen. Og så tænder du. Ej, det kan jeg simpelthen ikke. Jeg ryster mig. Ja, det bliver nødt til. Hvorfor ryster du så meget på hende? Jeg har altid rystet. Det er også nervøsitet et eller andet sted. Ja, det kan vi ikke forstå. Så skriver man jo hebraisk fra højre mod venstre. Okay. Så hvis jeg sender fra højre mod venstre. Det jeg tænker på med det jødiske, ikke? Hvorfor det er lige noget for dig. Ja. Det er, at det er totalt ritualiseret. Der er regler og orden for alting. Ja. Ikke? Man må gøre sådan, man må spise det, man må opføre sig sådan. Ja. Man skal dig, altså uanset om man har tænkt sig at slå en skid, eller hvordan man har tænkt sig at bolle sin kone, og hvornår det skal være. Så er der er regler for det hele. Ja. Og man behøver ikke at tro. Man skal bare gøre det. Mm. Det er derfor, det er så nemt at være ortodoks jøder. Ja, ja. De tror jo ikke en skid på Gud. De lader bare som om. Ja. Jamen, jeg synes, det er meget, meget tiltalende det hele. Hvordan har vi det nu? Jeg har det fint. Hvis du vil, så er du velkommen. Altså, det siger jeg ikke på vegne af andre jøder end mig selv. Nej. Men, du er altid velkommen. Det er godt. Jamen, skal vi så ikke tage ned og få løs den der skide konflikt. Lad os tage ned og få ryddet lidt op i den. Ja, det synes jeg, det er på tide. Ja. Er der nogen, der rigtig tager sig af det? Ja, det er det. Ja. Ordentligt. Ja.